Vi bliver så nakke den lille lort, mand. Han er en skændsel med det her nabolag. Hvem? Ja, Simpson. Nå ja, han er så fucking grim, han irriterer mig mega meget. Virkelig? Jamen det er ikke det. Han sagde sidste uge, at han knippede en pige i mit hus. Og det er en fucking løgn. Og det taber. Skal ikke bare nakke den lille lave, altså? Jo, lad os smadre for fanden. Det er Fuck, irriterende. Godt skyld. Op med dig, mand. Op med dig. Kom op med dig. Kom ud med ham på dig. Sæt ham her. Vend ham på dig. Henter noget rent. Kom for helvede, mand. Prøv at stikke af. Ja, vi er på vej. Kom nu, stå helvede, mand. Kom ned til ham. Kom her op med ham. Hvad det jeg hører, mand? Har du knippet en pige i min fucking hus? Nej, jeg har. Hvorfor går jeg så og hører om det? Du er en lille løgner så. I lyver også hele tiden. Det gør vi overhovedet ikke. Jo, I gør. Det Vi bare stemmer, hvad der har gjort det, mand. Jo, lad os. Jo. Hvem stemmer bare en skyldig? Nej. Hvad siger til, at vi hænger? Ja, mand. Vi skal gøre det. Ja. Er det ikke en god idé? Jo, fucking svin, mand. Nu finder vi det op. Det der. Så Simpson, du skal fandme bedre, mand. Vi hænger ham nu. Ja, vi gør. Simpson. Så er lort, mand. Op med dig, mand. Op på den der. Op på den. Simpson, ret dig. Hænger vi dig. Det er fandme tryk, mand. Alle de fucking løgne. Det er fandme tryk, mand. Det er lille uslag. Sådan, mand. Så er den fucking klar. Nå, Simpson, nu skal du hænge så. Nu er det nu, du skal hænge så. Vi ses så. Men hvad fanden har vi lavet, mand? Væk. For satan. Fuck. Hvad mener du? Jamen, det er jo for sent. Det er jo for sent nu. Ja, bare kæft, mand. Han havde fortjent det jo. Jo. Kom, videre. Ja. Sæt dig med. Simpson, kommer her. Christoph. Helvede. Simpson, er du okay? Simpson, undskyld. Det var ikke meningen, at det skulle gå så galt, Simpson. Okay? Jeg håber, det er okay. Men Simpson, hvis du siger det til nogen, ikke? Så er det ikke sidste gang, det der sker. Så chopper jeg. Du skal kraftigt mod hjem. Væk med dig, mand. Og Simpson, hvis du fortæller det til nogen, ikke? Så er du færdig. Forstå? Fuck. Shit. Fuck. Shit. Fuck. Shit. Fuck. Træk nu leder, mand. Sønneke! Hør op! Kom her, Sønneke. Kræfte mig op, mand. Undskyld, far. Hvad har du lavet? Ikke noget. Hvad har du lavet, knæk? Du er kraftedeme ikke min søn. Nu er det slut! Du er søn af satan!